Jeg troede ikke, I havde måger her i byen. Selvfølgelig har vi det. Regnede du med? Sådan en kylling. Som en kylling? Ja. Altså, skal jeg så sige som en kylling? Ja, du skal sige rigtig højt som en kylling, og... En kylling. Det ved du så godt. Borg. Altså, når du siger kylling, mener du så sådan en lille gul? Nej, det er nej. Det er en høne. Det er så bare gå sådan her. Ja, og så sige borg. Højere. Vi har hen. Sorry.